Jon, som dagens overhoved, hvordan tror du kampen den ender? Jeg tror det bliver en forholdsvis tæt kamp i dag, og jeg tror slaget det kommer til at stå på midtbanen. Umiddelbart så vil jeg sige, at vi har gode chancer, fordi vi har flest spillere inde på midtbanen. Det er et godt svar. Ej, jeg gætter på en sejr. Jeg gætter på 3-1 til Hornet. Det lyder fornuftigt. Ja. Emil, når du skal spille kampen her lidt senere, synes du taktikmødet det var for langt? Det var alt for langt. Alt for langt. Og uvæsentlige detaljer blev taget op. Det var det var ikke det var for langt. Det var for langt. Kan du huske, når han sagde det? Nej. Hvem var der brud? Det var ikke. Det var en ulækker brud, var det. Det var jeg skal ikke tænke på, hvad han var bedst til aftensmad. Det var en rigtig ulækker brud. Hvad har du at sige, at du starter ud? Ja, tilfreds. Vi skal ikke løbe for meget så. Ingen opvarmning. Vi skal stå og skyde lidt på mål sammen med Simon og de andre. Så det er udmærket. Det er ganske tilfredsstillende. Ja. Så ja. Fornuft. Jamen, god kamp. Jo, tak. Mads Larsen, kan du huske noget fra taktikmødet? Det er faktisk meget lidt for helt ærligt. Nej, det handler stort set om, at vi skal få i gang i vores eget spil, og vi skal så vidt muligt undgå at få dem med på deres noder. Tror du, vi vinder af det? Et eller andet sted, jeg vil ikke sige, at jeg er ligeglad med, at vi vinder. Jeg synes bare, det handler om at få noget kamp i benen. Det er trods alt kun en træning. Lige præcis. Nå, det er det. Synes du, Johnny han ligner en rocker med en hue og hætte, tror jeg? Jeg synes, han ligner en hvalros. En hvalros? Ja. Synes du, det gør noget for hans image? Men det fremhæver hans former. Ja. Synes du, han var meget negativ til det taktikmøde der? Nej, egentlig ikke. Altså, der var forskellige vinkler i hans... Han snakker for meget heroverfor. Rutinen har talt. Jamen, det tog også næsten helt kvarter. Det er trods alt kun en træningskamp. Lad os nu lige... Ja. Det bliver lagt ud. Jeg var sikker på, det var mig. Det var den værste vinkel. Vi tager lidt angreb her. Nej, vi har brugt de Mose, det er sådan en fodbold. Nej, det er godt stadigvæk været 2. 30 sekunder. Ja, det er rigtigt. Lorland. Det må vi ikke, hedder det. Ja, vi har haft 59 timer sidste uge. Slå de sådan op på den side af haven. Ja. Det har du aldrig været vant til. Nej, for helvede. Det er noget hårdt i tømmerskolen. Altså heldigvis er det for længe. Box in the box! Kom så! Nick, den henter du nemt. Godt, Nick. Spiller Emil Kant. Det bliver herover nu. Så skal han ikke Lumis, han vil varme op. Kom med os. Han er der nu. Han løber der. Fundet. Nej, jeg løber. Han går dernede. Han er der. Så rykker vi, hvad det hedder, Benjamin. Du rykker lige en tak tilbage på midtbanen til siden af Thomas. Ikke også? Anders, hvad siger du? Scorer du mål nu? Nej. Laver du frispark? Ja. Satser du på gule kort, så du kommer hurtigt ud igen? Nej, det er ikke. Der er jo ikke behov for gul kort, for at komme hurtigt ud igen. Du er kun inde i 10 minutter alligevel. Ja, det er sgu. En koldbøt for kamera. En koldbøt for kamera. Ja, Det bliver næste kamp. Det bliver næste kamp. Nu. Lumis, en koldbøt for kamera. Hej. Scorer du mål nu? Jeg scorer mange mål. Du ligner en fra Baywatch. Det er jeg også. Aha. Det er i hvert fald store patter. Der går han Det er ham ud. der. Gul kort. Gul kort, Mikkel Larsen. Hvad har du at sige til det? Hvad synes du om dommerens præstation? Kæft, han er rigtig. Han ringer. Luk det kamera. Ja. Godt at se nogle aggressioner. Jon, jeg tror, du skal i mål nu. Er du sikker? Ja. Yes.